Hej, jeg hedder Frederik, og jeg er praktikant her hos Søndergaard som bygningsdekonstruktør. Og her på den her plads ude på Damhusengens skole, der arbejder vi rigtig meget på at lave nogle nye løsninger for, hvordan vi kan recirkulere nogle af de materialer, vi piller ud af nedrivningerne. Og her er et af eksemplerne. Vi laver et projekt herude, som vi laver i samarbejde med Catapult Projects og Ravnstrup, ERP's søster tømmervirksomhed, som skal være en nærgenbrugsstation, der skal stå inde på pladsen, Charlotte Aamundsens plads på Nansensgade. Det er et projekt, Catapult laver for Københavns Kommune, har hævet Søndergaard med ind i og Ravnstrup med ind i. Og det bliver bygget af nogle fire containermoduler herude på Damhusengens skole, af materialer, der kommer fra Damhusengens skole, og bliver fragtet herfra, når de er klargjort, ind til Nansensgade og praktisk talt bare monteret.